prøve at pakke lidt, så får jeg også lige ryddet ud og sådan noget her. Vi kan eventuelt gøre sådan noget. Det der lige passer med en fuldvoksen mands ryg. Det er eneste der, hej Martin. Hej Ulrik. Hvad fanden laver du her? Jamen, jeg kom lige forbi. Nå? Og så tænker jeg, at hvad er det for en lejr, vi har her? Det, altså, det ser jo helt fantastisk ud. Det er jo aldrig sådan her ud. Det vil jeg faktisk gerne vise dig. Her til at starte med, der har vi jo vores stille og rolige lounge areal. Det er også vores systue. Så stille og rolige ny og næ, så bliver der både snittet og snikkereret. I dag er det noget til Michaels tur til ligesom at sørge systue her. Så det skal vi have gang i. Systue i aften. Kom og være med. Det bliver en fest. Fest. Og det er faktisk det er også ham, der bor derinde i teltet, som er Stens' gamle telt. Og han har slik inde i teltet, det han lige fortalte os. Har alle ikke slik i teltet? Alle har måske. Jeg har. Nej. Nej. Nå. Kom. Så skal det være langsommere. Ellers er det, det bliver det der jerky amatøragtige. Her, det er jerky amatøragtigt. Hvem er ham den gamle, der sidder og brokker sig der i stolen? Jamen, jeg ved, hvorfor har han ham, der på? Elsker elverkonger. Så vi ved ikke rigtig, hvem det er, men vi graver ham op et par gange om året, og han har faktisk siddet her siden sidst. Jeg kan huske, at sidst der satte jeg ham der, og han har siddet her siden, og nu snakker han om burger, så det kan... Jeg ved ikke, om han bliver her til næste år, altså det kan være. Han bliver her for evigt. Jamen, der kan du bare høre. Og når du rejser hjem, Martin, så følger han efter. Og når du mindst forventer det, når du pakker ud derhjemme, og du tror, du er fri, så pop, så kommer jeg ud af din taske. Sidder og venter på dit soveværelse. Ikke der skal den ikke ligge, det er ikke autentisk, det der. Jeg vil have en bøk. Glæder du dig ikke? Jeg glæder mig helt vildt. Der er næsten ikke nogen, jeg hellere vil have. Hvad kan vi så se? Her der har vi vores midterbord, og det hedder faktisk sådan, fordi det er i midten. Og det er testet, det er prøvet, man kan faktisk man kan stå på det, man kan sidde ved det, man kan gøre næsten lige noget lidt. Men ligesom op i krogen, så skal man jo passe meget på stolperne, så man må ikke kravle i. Okay, ja, det er vigtigt. Det har vi fået at vide. Ja, det må man ikke. Så kunne de jo knække. Og det kunne gå helt galt. Ja. Ja. Jamen herovre, der har vi installeret vores læge, fordi at det er jo et ed, man ligesom skriver under på, så hun er jo blevet godt forsynet her af patienter langt hen ad vejen. Og, ja. Doktoren er ved at være menneske igen, hun har kaffe. Ja, kaffe. Ja, det er godt. Så, ja. Altså, vi håber jo, at hun også bliver siddende til næste år, så hun er her igen. Til næste år. Det vil være rart. Ja. Ja, ja. Hvad er det, vi har her? Det her, det er vores spyd, vores ytter og vores skjolde og vores brandslukker. Slash morgensprøjter her, så man lige sådan kan give et lille skud, hvis man har lyst til det. Ja. Og der har vi en det er en ældre ulv, det kan ses på... Kristoffer, gør det vildere! Gør det vildere! Gør det vildere! Ja. Hvad er det for noget sand, der ligger heromme? Det her sand, det er vores lille strand. Det er fordi, at vi har skulle beslutte os for at lave en strand. Altså, der er ikke nogen grund til, at jeg skulle gå hele vejen ned på stranden, når en ulvelejr skal jo helst indeholde alt det nødvendige, så man ikke behøver at bevæge sig. Ja, så vi prøver at lave en kampplads herovre i hjørnet, men det finder vi lige ud af, hvordan det fungerer. Så nu har vi stranden her, og så har vi en balje vand over i hjørnet, og så kan man bare bruge den. Lige så tosset man det. Det lyder dejligt. Ja. Tak for det, Martin. Ja, det var så lidt. Hej, Anders. Kan du fortælle mig, hvor det er, vi er på vej hen? Er det sådan en dokumentation af hele huset, du er i gang med at lave? Nej, det er ikke hele huset. Nå, kun noget med skuffen. Jamen, vi er på vej ned i krogen. Det er onsdag formiddag. Og grunden til, at vi er på vej ned i krogen, det er fordi, at der ligesom er sket nogle sære ting dernede i løbet af natten. Jeg tror måske, der har en troldmand eller et eller andet på spil. Fordi at der har været noget utilfredshed omkring nogle skjoldes placering.
altså ikke rigtig skjolde, men sådan nogle bannere, og hvor der er skjolde på, altså den placering, der har været. Og det ser ud som om, at der er nogen, som der har været inde og redigerer i opstillingen af skjolde. Og det er faktisk det, vi er på vej med at se nu. Så følg med den her vej, så er vi med i gruppen. Ja. Ja. Og hvis vi så lægger mærke til, at her har vi den her opstilling af skjolde, som vi snakker om. Vi kan da ikke gennemgå alle skjoldene, for det er virkelig kedeligt. Vi kan se, der er skjolde fra rigtig mange steder. Men det interessante skjold, som vi ligesom vil snakke om, det er derovre. Det er, man kan se, der er tre på række. Ulf Hedny er øverst, så er der Jomsborg International og Svarfaborg fra Tyskland. Men den opmærksomme seer vil lægge mærke til, at der er en ændring i forhold til de andre bannere. Hernede, jeg illustrerer lige hernede i bunden, der er der sådan en, du kan se, den er hæftet på den her måde her, og det er sådan et helt stykke, det er en kant, ja, en kant, det er et godt ord, en kant, og det er hæftet på en hel måde, men hvis man lægger mærke til herover, for eksempel, jeg prøver at lade være med at gå i vejen, det kan vi se her, at der er den hæftet på en anden måde, der er en kant her, og hernede ser det ud som om, at der er ingen kant. Ja, så vi har en mistanke om, at der i løbet af natten er sket et eller andet, som der har gjort, at der er blevet byttet rundt på nogle skjolde, så at harmonien er bedre. Det er magi. Det er magi. Men det ser da meget godt ud. Det ser utrolig godt ud. Det ser utrolig godt ud. Og nu er tingene på plads igen. Det vil sige, at der er kommet orden på kaos. Der er orden i universet igen. Det var der ikke før, men det er der nu. Mange tak, Hans.